Traditionen tro er det publikum, der bestemmer, hvilken retning løjerne skal tage. Publikum skriver deres ønsker ned og lægger dem i hatten. Lad os se, hvordan spillerne løser opgaverne uden forberedelse og uden sikkerhedsnet. Det er som altid konferencier Gunnar Frøberg, der med hård og uretfærdig hånd styrer spillets gang. Velkommen til Arbejdermuseets festsal, som vi i aften har fyldt op med reddere og brandfolk og deres uskyldige familier. Velkommen til Hatten på Arbejde, hvor vi vores spillerne på banen! Med de gamle lemmer op. Så ja. Bliv på scenen. Foreslå en eller anden fysisk handling, som du laver hver dag på arbejde. Ikke noget. Ja. En redder, som ikke laver noget, vil vi starte med. Med jævne mellemrum vil jeg råbe frys og bede en anden skuespiller om at komme ind på scenen og flytte den til noget helt andet. Vi ser først, hvordan en redder laver ingenting. Ling. Nu ringer telefonen. Jeg gider ikke tage den. Det var alarmen. Den gider heller ikke tage den. Så tager jeg noget kaffe. Det gider jeg sgu heller ikke. Frys! Tom. Ja, så vidt jeg kan se, så betyder den der røde lampe udrykning. Men på den anden side... Skal vi tage et slagkort? Det kan være godt. Ja, okay. Ja. Så tager du... Den der! Godt, det er det. Min, og så kan du stikke. Den der! Nej, jeg gider ikke det! Du snyder altid! Hold da op, alt kort! Jeg gider ikke, jeg vil hellere, så vil hellere spille skak! Skak! Frys! Så nu skal altså, ved du hvad, tag dog fat i den borger, mand! Tag dog fat i den borger, sådan der! Og så sæt den langsomt ned! Jamen, patienten ligger jo på den anden side! Ja! Den skal jo ned over patienten! Sådan der! Jeg har jeg spændt ham fast! Ja, selvfølgelig! Og så tager, så vend dig rundt! Vent dig rundt, så bliver jeg så taget ned. Frys! Niels! Hør du her, drenge? I skal finde urmanden i jer selv, så vi går rundt. Kom så. Ja. Hvad skal vi bruge det til? Op og plukke æblerne. Ja! Hvad skal vi bruge det her til? Frys! Klaus! Altså, I skal ikke gribe ham. I skal brede brandlandet ud. Kom nu, så det er det. Og vi spoler tilbage igennem scenen. Er det ikke dumt, der ikke står nogen derovre? Jeg ser, om jeg kan finde et par folk. Ja, kom lige, hold lige fast. Okay. Ja, nu er vi her, han. Og så tager vi jer. Det er skide godt. Nu er rigtig, men fortsæt. Okay, okay. Så kom nu og tag fat, og så få den båret ud. Nej, I skal sgu da ikke gå hver jeres vej. Nej, men det er ret, det er det dumme ved det. Klar det selv. Okay. Nå, det er jo klart fra sidste gang, vi spillede. Ja, du er skakmat, kan jeg se. Nå, jamen, så tak for spillet da. Ja, jeg spiller videre. Skrid med dig, mand. Nej, okay. Nå, nu er det tid til frokost. Ja, tak. Tak, G. Ja, og nu er det, man som uskyldig tilskuer tror, at nu kan det kun gå fremad, men der tager man gruelig fejl. Ja. Tango, jalousi ved dansestævne og jitterbog. I er selv ude om det. Det bliver en lidelse at se på. Søren Østergaard, start den. Tak. Tango, jalousi ved dansestævne og jitterbog. Bænkevarmer. Tak for det. Hvad du mener? Åh ja. Nej, hvad glæder mig. Åh, hvad kan jeg? Hej, Ulla. Hej. Hej, det var godt. Du kom. Jeg var lidt nervøs. Ja, lidt nervøs. Tror du, vi vinder i aften? Jeg kan næsten ikke tro, at jeg har med. Har du trænet? Ja, jeg har trænet. Kan du huske det store trin? Ja. Frem, 1, 2, 1, 2, kom. Prøv en gang. Frem, 1, 2, kom. Jeg har ikke nogen kaffe.
Jeg er sådan set fast bænkevarmer her, men det kan godt gøre en undtagelse. Jeg kan sige, du har tangoen i dig. Åh, hvad er det for en... Hvad? Okay, men hvad er nummeret? Hvad er det for en navn? Og vi starter med et par med 2, 4, 6 år. Sætter du selv bordet? Jeg kan ikke komme op igen. Jeg prøver lige at se ham. Undskyld, jeg spørger. Hvad hedder du? Mine venner kalder mig Gene. Gene! Tango Gene. Tango Gene. Lad mig komme op på dine fødder, Gene. Før mig gennem livet. Gene, jeg hedder Jytte. Jeg vil, jeg træder ned på dine fødder igen. Undskyld, Jean, jeg er jo kun en lille bænkevarm. Mine lige tårne. Hvad laver I her? Jeg har aldrig haft nogen konkurrenter før. Nej, nej, fordi men jeg er kommet til byen. Vi er de eneste medlemmer på danseklubben. Ja. Vi vinder hvert år. Ja. Ikke i år, fordi bænkevarmeren er kommet på banen. Ikke hvis I ikke. Kan I også danse latin? Ja. Om. Latin? Jeg kan få noget latin. Tænker du på jitterbug? Jitter latinbug. Ja, ligesom latinbug. Okay. Jeg er næstvedmester i Tinderborg. Så se os her. Ja, tak. Vi kan ikke holde ud at se mere. Ja. Jeg tror, jeg vil bære over med det unge menneske her. Det ser fuldstændig forstenet ud. Skal det være komik? Hvor er Britta? Ja, et traume, som jeg bad i ham at lave. En eller anden, der savner Britta. Hvor er Britta? Claus, vil du starte den? Postbilen, der er lige et brev, så vi skal væk. Ja, vi har fået nyt horn, så kan det bedre komme igennem. I regn og slud, posten skal ud. Du var da heldig, de lige nåede at fange mig, inden jeg var på vej ud af døren. Grosereren er på vej ud af døren? Ja. Javel. Jeg var på vej ud for at lede efter min hustru. Gud, deres hustru er gået hjemmefra igen. Ja. Ja. Ja, men det er jo også weekend, så man kan måske godt forstå det. Nej, jeg skal ikke blande mig, men jeg skulle bare aflevere det her brev. Ja. God weekend. Tak. Jeg har aldrig stole på det postbud. Grosseren bemærkede frimærket fra Montevideo. Montevideo? Aha. Frimærket fra Montevideo, siger jeg pludselig. Aha. Montevideo. Kære Alfred, jeg skriver kun kort. Til gengæld bruger jeg store bogstaver. Hilsen fra Montevideo. Rita. Aha. 24 timer senere og en lang flyrejse i Montevideo. Ah, puha! Her varmt. Montevideo. Nu gælder det om at finde Britta. Undskyld. Hallo? Ja? Jeg har ikke noget at fortælle. Kan jeg gå igennem? Ja, de kan bare gå igennem. Tak, vi taler dansk af Montevideo. Sådan, endelig står jeg på hovedgaden i Montevideo. Hvor kun Britta kan være gået hen? Hun bare stilet hele, da hun gik hjemmefra. Lad os se, om vi kan finde nogle spor i den våde asfalt. Her. Her har vi nogle typiske stilet hele. Britta! Åh, Gud! Så jeg skulle tænke at finde dig her. Fandt du mig alligevel? Ja. Britta, hvad er meningen med at stikke af den ene weekend efter den anden? Jeg prøver på at finde mig selv her i Montevideo. Ah, senorita Britta. Ah. Ja,
Han er en stor del af mig selv, vil jeg lov at sige. Aha. Fyldig og dejlig. Jonsa-drengen. Jeg er ligeglad, hvad de hedder, bare de kan noget. Så mere end du kan, vil jeg sige. Britta! Ja. Er der noget imellem jer? Om der er. Han er vild med min stiletto, det kan jeg godt fortælle. Vuestro stiletto. Si. Furioso. Si. Furioso. Stiletto furioso. Ja? Hvorfor kan han ikke tale dansk? Juan, lær. Kunne man godt tage tid, og der er danese. Kan der danese? Nå dansk. Ja, tak. Jeg skulle vente her. Jeg tror, vi skal tage. Vi har jo... Vi har jo vundet Britta. Så... Så lad os komme videre til noget andet. Det er ikke trillinger igen. ja, øv. Trillinger igen hedder sedlen. Nils, vil du sidde og starte den? Ja. Det brænder! Åh! Oh, det brænder! Det brænder! Det brænder ned til den tanken, som han tænker ned. Udrykningslyset! Stop! Sluk! Det er deroppe. Der er røg i køkkenet. Så højt kan jeg sgu ikke sprøjte! Nej, du bliver her. Jeg har så stigen op. Skal jeg så sprøjte hernede fra alle? Ja. Du sprøjter, når jeg siger til dig. Okay. Nu er det galt! Nu er det galt! Nu er det galt! Vandet er gået! Jamen, her brænder jord. Hvad mener de? Ja. Jeg ved godt, vandet er gået. Det står nede på gaden. Ja, det er min kone! Hvad siger de? Ja, hun skal føde! Er det sandt? Ja! Nå, så behøver jeg ikke nogen skumsprøjter i hvert fald. Så går jeg. Men sandt, hvor er deres kone? Ja, hun er her. Hun er nej! Det er slimproppen! Slimproppen! Det er moderkagen! Nej, sig nu der! Ja, men det var jo manden, der fødte dem i fæhoveder. Konen var jo ikke i nærheden overhovedet. Hvad er det, Niels? Ja, og det var Niels, der var hovedansvarlig for den. Så Niels skal have en straf. Vi vil have en sang, Niels. Jeg vil godt have en sang, en klassisk dansk hyldesang til mor. Eller dem, som Gustav Winkler sang i sin tid. Den her hedder, Når jeg står der med min sprøjtemor. Tænk om jeg en eneste gang
igen kunne være den lille dreng. Ja, tak! Tak skal I have. Ja, ja, ja. Ikke et højt tørt. Brandmand yder førstehjælp. Med fødselshjælp, undskyld. Ja, vi bliver dernede. Under bæltespjældet. Ja, brandmand yder fødselshjælp. Søren Haug, start den. Nej, jeg tror egentlig, jeg vil give jer en straf for det der. Vi spiller den som baglændsscene. Vi starter med slutningen og spiller os frem til en eller anden form for begyndelse. En brandmand, der yder fødselshjælp. Jeg tror, du skal kigge bag dig, Søren. Ellers er det hele spild. Klassisk charmeursang à la Max Hansen, som hedder Jeg har sat brand i mange kvindehjerter. Værsgo, Claus. Så sagde de, kom med mig hjem i seng. Men jeg sagde, nej, ikke helt endnu. For jeg skal først blive voksen, lille du. Så jeg gemte mine talenter til jeg blev stor. Så mødte jeg den ene. Men så gik op i koksen. Hun hed Irene, og hun var min tøs. Sammen med Irene, der slog jeg mig løs. Hun jeg så for mit blik, hun kunne få mig helt. Et øjeblik. Ja, tak. Tak skal I have. Ja, vi vil haste videre med og gør den sagsløse danske befolkning, involverer dem i et, I har garanteret et eller andet problem, eller et eller andet, som I synes, at den danske befolkning i almindelighed ikke har noget blik for. Ja, det er om natten. Om natten? Hvad er det om natten? Det er ikke altid, vi får lov at sove.
det er ikke altid, I får lov at sove om natten. Det er det store problem, vi har at gøre med her. Søren, vil du ikke holde et, Søren Østergaard, holde et foredrag om det problem, som brandfolk har, sådan at den danske befolkning kan tage det alvorligt? Og Torben, vil du lave arme for Søren Østergaards foredrag? Og Claus, du vil lige introducere, hvad det er, det hele handler om. Morgen. Dejligt, at I er kommet her for at høre foredraget. Jeg lover jer, det tager ikke så lang tid. Hvis at der er nogen, der har lyst til at tage en lille lur undervejs, så er det helt i orden. Vi har jo alle sammen et job, vi skal passe. Men prøv lige at høre alligevel, hvad vores ekspert siger om vores problemer. Værsgo. Tak for det alle sammen. Jeg er jo kommet her i dag, fordi at jeg skal tale om hvad fanden er det jeg skal tale om? Jo, to ting. Om et problem. To problemer. Og det ene problem, det er jo, som vi alle sammen ved, hvor får vi vores søvn fra? Får vi den om dagen? Nej. Får vi den om natten? Nej. Hvornår fanden skal vi så få sovet? Jeg spørger bare. Og jeg synes, at vi brandmænd, vi redder. Vi redder. Jeg kan ikke se en skid uden de briller. Det bliver totalt sort for mig i øjeblikket. Jeg kan ikke se en skid. Det går ikke noget. Og det er jo det problem, vi kender alle sammen. Deres briller. Men det går sgu da godt se, at jeg mangler mine briller, fjols. De menige. Nå, nej. Men problemet er jo, at vi skal finde et tidspunkt, hvor vi kan sove, og der er ikke nogen. Alle er jo ligeglade. Alle er ligeglade. Jeg kommer hjem. Nej, jeg har ikke sovet. De er det skide ligeglade med. Derfor har jeg min pibe. Også kaldet min sovepibe. Det jeg gør med min pibe, når jeg har lidt satans. Det er... Ja, tak skal I have. Sikker på, at befolkningen fra nu af har øjnene oppe for jeres problemer her. Vi tager en ny sted. Huset brænder, og mor serverer stegt and. Huset brænder, og mor serverer stegt and. Torben, start den. Huset brænder, og mor serverer stegt and. I den her scene vil jeg smide nogle rekvisitter, som publikum har lånt os ind her og bede om at prøve at motivere dem i scenen. Mor! Ja. Så er jeg hjemme! Nej, er du allerede hjemme? Ja! Nej, det var tidligt da! Ja. Jeg står helt uden noget som helst! Nå, jamen det plejer du jo at gøre! Ja. Jeg har glædet mig sådan til vores lille middag i aften. Jamen det kan du også bange på, jeg har simpelthen været, hvad skal man sige? Og tillykke med dagen, mor! Ja, du husker det lige. Ja, det har jeg. Jeg har taget en lille gave med. Og har du? Det kunne ikke bise så meget denne gang. Ja, jeg ved det. Her er gaven. Der var gaven. Ja. Ja, her er den. Ja, du er begyndt at gå til svømning, så jeg tænkte, det var meget godt med noget på armene, sådan der. Ja. Nej, hvor er det der ikke? Så får du den næste til jul, ikke? Ja. Og på med den, mor. Nej, ja. Får jeg så den anden til? Ja, selvfølgelig. Hvor er du dog sødt der. Lad os springe det over de forlorene tænder. Den er altså skøn. Ja. Den er jo pragtfuld, den her. Ja, jeg synes også, så er der sådan, du ved, redningsbånd rundt om, som man kan se der, hvis man skal finde dig nede på bunden. Du tænker også på alt, du gør. Men nu skal jeg altså have sat den an over. Ja, skyld er det herinde, far. Det ryger ret så meget ud på gaden. Jamen, det er fordi, jeg har anden i ovnen. I kan prøve at kigge ind i ovnlågen her. Der har jeg anden. Ja. Nej! Det er ildbrand! Hvad gør vi nu? Vi ringer til fjernsynet. Nej, ved du hvad? Det tror jeg slet ikke er nødvendigt, fordi... Det kan da bare... Ja, brug den. Ja. Hallo! Det brænder! Det brænder op hos os! Kommer der ikke sådan en brandmand, når man råber i den?
Jo, det plejer du egentlig at gøre. Ja, det gør du da. Nu er det sådan set et smalfilmskamera, du har brugt, mor. Det går jo ikke, altså. Jeg ser så dårligt efterhånden, men vi vil gerne tage med. Ja, gå du ind i ovnen igen. Lad mig bare brænde. Brænd, mand! Brænd, mand! Ja, Lad gang ind. Det kan låne min mors gangstok, hvis det kniver lidt med at holde balancen. Så, ja, vi har faktisk en brand kørende. Ja. Det er en decideret brand. Det er det. Ja. Hvor fanden ringer efter den brandmest? Det har vi faktisk gjort. Ja. Og vil det være for sin liv? Jeg har også lidt ind i røven i øjeblikket. Ja. Jeg ved ikke, om vi kunne gøre noget ved det, fordi anden, de ved, at vi har bryllupsdag, og vi har glædet os. Måske har anden et godt forslag. Jeg er en røgand. Brændt and lugter ilde. Ja, tak. Ja, tak. Vi får en hundelunger. Og vi tager lige den sidste sæd. Hyrdinden og brandmanden på et brændende tag. Hyrdinden og brandmanden. Det er brandmandens drømme, vi har med at gøre her. Ja, hyrdinden og brandmanden på et brændende tag. Nils, start den. Den vil vi lave som opera. Tak for, at I kom. Tak for jer.